Velkommen. Så fik jeg startet mit kamera. Jeg så John nu. Gammel mand snart. Mongo TV. Jeg er 67 år, og jeg fylder 68 år. Det går, at vi lige skulle tænde noget lys i mit kamera. Men jeg lå og kiggede på brugte sejlbåde på Blåvis igen i går for sjov skyld, fordi jeg har lige lavet noget video om det der James Wardom, polynesiske kaptajn, som jeg var medlem af nærmest 20 år engang, ja, fra helt før 2000. Mange år. Jeg ved ikke, jeg har været medlem 20 år, da jeg har været medlem af over 10 år. 10 år må jeg være, 10 års tid må jeg være medlem. Men de papirer har jeg smidt ud i går, men det betyder så ikke, at jeg har ikke droppet min båddrøm. Men du kan se, i dag det er bare sådan en grå martsdag i Danmark. Så det er altså ikke Danmark, klimaet Danmark er altså ikke til det allerbedste til at sejle båden. Fordi der er mørkt og koldt hele tiden. Det er også nemmere at have en sejlbåd, når man er mellem en ung mand mellem 20 og 32 år. Man er en ung mand, og man har en anden kammerat, som også kunne tænke sig at prøve noget med båd og sådan noget. Og man har et kørekort og bil og sådan noget. Fordi man skal altså hente en masse ting. Når man har sådan en stor sejlbåd, skal man altså hente en masse ting hele tiden til sådan en åndssvagt båd. Man skal hente alt muligt materialer og høner og benzin og 117 ting, man skal bruge til sådan en båd hele tiden. Så der er altså en rigtig god idé at have et kørekort og have en bil, hvis man har tænkt sig at have en båd. Så, men altså, jeg bor her på Storkøbenhavn. Der er ikke sådan rigtig nogen steder, man kan have en båd liggende sådan gratis for anker og sådan noget. Det kan man i Roskilde Fjord, Isefjorden og sådan noget, men der bor jeg ikke, og som sagt, jeg har ikke nogen bil. Jeg har ikke nogen bil og kørekort og sådan noget, så jeg kan ikke bare have min båd liggende et eller andet bugt et eller andet sted for anker. Så det kræver, at man bliver medlem af, man skal have en havneplads. Man skal have en havneplads, og der kan altså være mange år, hvis man har tænkt sig, det skal være her ved Øresund. Så kan der både være 10 og 20 års ventetid og sådan noget. Men man kan få havnepladser nede i Købugt, kan man købe havnepladser også. Så det der med at få en båd, det er altså også noget med, at man lige pludselig man får en masse udgifter. Så man skal lige tænke på det, så det er altså ikke båd, det er, altså, det er ikke noget problem at købe en båd. Du kan få smidt en sejlbåd i nakken der. Et Blåvis for mellem 5-10-15-20.000. Du kan få sådan en gammel glasfiberbåd smidt i nakken om vinteren her. Fordi folk, de vil af med dem for at undgå alle de der udgifter. De har for at undgå havnepenge og sådan ting. Havnepenge og forsikring. Også bare det besvær, at man har en båd. Der er også nogle folk, der har haft en båd, deres liv ændrer sig. De skal flytte et andet landsdel, og de mister deres kæreste, de mister deres arbejde og sådan. De mister interessen for deres båd, de mister deres ungdomsven, hvis de har haft en ung. Mig havde også en ung ven, da jeg var mellem 20 og 30 år. Vi fjollede rundt sammen og drak øl og sådan. Vi skulle også have båd og sådan. Men det lykkedes, og det var så ham, der lykkedes at få båd. Han lykkedes at få, men det var nogle forkert både. Han købte hele tiden. Han købte sådan nogle nordisk folkebåde, træbåde. Han købte sådan nogle utætte både og sådan nogle alt for små både, som ikke egnede sig til at sejle langt i. Han fik så dog fat på sådan en jordomsejler. Han fik fat på sådan en, der hedder Chesapeake 32. Jeg tror, han hedder sådan en stor 32 fod. Han fik fat på sådan en jordomsejlerbåde, men han fik købt på lån, som han boede i, men det gik vist ikke så godt for ham, fordi han fik ikke betalt de låner, han solgte udstyr for bunden, vingeroer og ting og sager og sådan noget. Så men der havde vores venskab, men det var langt, der var helt op mod over 40 år gammel og sådan noget. Så det var så ikke da, men vi var 25 år gammel, det var jeg voksen mand over 40 år. Og jeg fandt ud af, at jeg skulle ligge og sejle rundt som ham med skib, og han havde jo hverken duelighedsbevis eller noget som helst. Og røg has hver dag, og så var jeg også syg og på førtidspension.
Og jeg skulle bo på en båd med ham, med en mand, der skipper, der er sindssyg, og skulle jeg hasse hver dag, og ikke have noget dulet spis. Sådan en har jeg ikke lyst til at sejle ud på havet med umiddelbart. Fordi det er ikke sådan et selvmordsprojekt der, med at have sådan en båd. Og sejle ud på Kattegat med en sindssyg person, uden at der ikke er dulets bevis på en gammel båd, som man slet kan styre, fordi der er sådan en kæmpe sejl på. Så man skal også lære at sejle, man skal også have et dulets bevis. Jeg tror ikke, der er krav. Der er ikke krav om et dulets bevis på både under, jeg ved ikke om under 5 tons eller sådan noget. Man må godt købe en sejlbåd blåvis, uden at have et dulets bevis, et dansk dulets bevis, tror jeg. Men der er en græns, hvor mange kilo. Du kan altså ikke købe både på 20 tons og sejle rundt. Men der er en vægtgræns, hvor mange tons, hvor meget vægt, jeg ved ikke, hvad det er, 5.000 kilo eller 10.000 kilo eller sådan. Og så prop de der planer med, nu skal vi både, nu skal vi sejle jorden rundt og alt det der fis. Som jeg gjorde, da jeg var ung. Det var uha, man skulle have sejlbåd, og man skulle hele jorden rundt, og man har læst alt det der Troels Kløvedal og alt det fis. Den gave, jeg har fået af min mor. Det er derfor, jeg kan smidt noget. Så prøv, han har jo købt Sands båd. Han har brugt hans båd. Altså, de bruger deres båd som sådan et flydende hotel, og så får de gæster. Han har altså haft mennesker i 30 år, der har betalt. Det er altså ikke gratis at være med på hans båd. Han har mennesker med på hans båd 30 år eller så. Jeg ved ikke, hvordan der Nordkaperen er. Det er hans åndssvagt kæmpe stålbåd. Den der Nordkaperen, det er sådan en tomastet stålkat, gammel engprop. Ja, og 100 år gammel og så. Så han har haft hundredvis, altså ikke gratis, at sejle rundt der på Troels flydende bådhotel. Så det er så Kløvedals flydende bådhotel, der ligger nede i Indonesien. Jeg tror, han havde hans båd liggende dernede i Indonesien 20 år eller sådan noget. Så han har haft hans Kløvedals flydende bådhotel nede i Indonesien. Og så han solgt gastepladser, folk der betalte 200 kroner om dagen altså. Sælger de der gasser, så bliver man noget, der hedder en gas, så skal man betale 200 kroner om dagen eller sådan noget. Plus penge til mad og sådan, for at få lov til at være på deres båd og sådan. Og så dem, der ejer de der store både, jamen de har så måske 3-4 gaster med, jamen så lever de af gasterne i penge. Og det har de så ikke, har du ikke betalt skat af de der penge et helt liv, jo. Nej, der har modtaget de der hundredvis af tusind kroner og millioner kroner i gastepenge, som man har levet af 30-40 år eller sådan noget. Har du ikke betalt en krone skat af det, jo. Så det er sådan, at de gør, så drop det der. Drop alle de der tanker, du køber en båd, bare for at have en god sommer. Så altså, hvis du har en båd, så vil jeg anbefale, nu er i marts måned for eksempel. Det vil være en god tid nu, og fordi folk vil gerne, forårssæson starter snart her. Det siger, at de skal betale nye halvårlige havnepenge og sådan noget. Så mange vil gerne sælge deres både til vinterpris om vinteren her. Så det er et meget godt tidspunkt i februar og marts at købe et eller andet folk, bare der vil af med deres båd. Det kan man også til efteråret der, oktober, når folk er skide trætte af deres båd. Men det er så ikke så sjovt at overtage en båd i november måned. Sin første båd og sådan noget. Det er ikke så sjovt der i frostvær. Så man kan også bare købe en båd, som man har et forår, en sommer, et efterår, fordi så får man lov til at opleve det. Altså hvis man er ung mellem 20 og 30 år, kan man godt, to unge mænd, kan man godt købe et eller andet billigt sejlbåd blåvis på 10, 15, 20.000. Og om foråret, tidlig forår, køb sådan en. Og så have, så betale gæste. Man skal bare lige huske, altså koster så penge med eneste dag at have sådan en båd, fordi der er noget, der hedder havnepenge, og der er, som smager fast havneplads, så skal man betale noget, der hedder gæsteplads. Det er altså, kan være 100 kroner om dagen, det kan være fra 1000 kroner, over 1000 til 3000 om måneden. Altså, jeg tror, sådan en gæsteplads i Svanemøllenhavn koster 3000 kroner om måneden. Altså. Så der er så andre mennesker, der bor lige her i København.
der er andre mennesker, der bor i sydlige dele af Danmark og Jylland og sådan. Så der er steder i Danmark, eller rundt, som man godt kan have en sejlbåd liggende for anker. Jeg ved ikke, om vi kan finde Danmark her. Det er så kort... Det er kort 58. Nej, der er ikke rigtig nogen steder her ved København, man kan ligge. Men der er så andre folk, der bor lige ved København her. Man kan ligge for anker i Isefjord og Roskildefjord, kan man ligge rundt omkring. Men man må ikke ligge i sejlrender. Man må ikke ligge der, hvor der er sejlrender. Man kan godt finde bugter og sådan noget, men det kræver altså lige, at man har en bil. Man kan også gøre det nogle steder, men det er så det sydfynske her. Så vi har ikke en masse naturlige, jo, der har vi nogle steder i Danmark. Man kan godt lægge for anker nogle steder, sådan lidt beskyttet. Det er bare ved at finde stederne. Så der er steder, man kan lægge, også op Næstved, der er sådan stor indfjord. Også hernede, man kan finde sådan en lille bugt, der sådan er lidt lavvandet og beskyttet for vind og sådan noget. Og så kan man smide et anker ud. Men altså, der er også regler med, at både skal have en hjemhavn, altså både kan ikke sådan være hjemløs. Så, men hvis man er en ung mand, men nærmest er hjemløs, jamen så må man så bare skrive, at båden er hørt til Forborg eller et eller andet. Hjemhavn er København. Man skal også have ansvarsforsikring. Være en god idé at have sådan nogle ting. Så, men det vil være bedst at melde sig ind i en sejlklub og sådan nogle ting. Så, men lad os lige finde blå vis frem. Så de fleste brugte sejlbåde, det er sådan noget, der er bygget i 1960'erne og 70'erne. Der er bygget 10.000 vis af både, blev der bygget dengang i 1970'erne, altså glasfiberbåde. Som Albin Vega og Hurley og hvad de nu hedder, alt muligt. Alt det der, det er næsten alt, der er bygget der i 1970'erne. Så der bare bygget sindssygt mange både i 1970'erne, så er det så nærmest stoppet. Men nogle af de både, der er masser af mærker, der er både Great Dane og Venø og Hurley engelsk og Leisure, der er så hav og ting. Jeg har kloget på det flere hundrede, ikke fordi jeg er bådeekspert og sådan noget. Og så er der forskellige typer køler. Der er noget, der hedder langkølet båd, som har så lang køl. Den er så bedre, hvis man går på grund. Kølen er lang, så der er også noget, der er alle mulige forskellige køler på og sådan. Så nu er der så skønt, at jeg kigger på det både der. Så altså, det er ikke et problem, fordi hvis man har 15-20.000 kroner, og man køber en båd der til 10, eller en brugt båd til 10.000, skal man altså lige være klar over, at der er masse udgifter, der følger med. Men altså, der er ikke andet for at kaste sig ud i det. Men altså, en god idé er, at man har nogle penge. Altså, på hen både bliver man så nødt til at have nogle penge. Det der med at være to unge mænd og købe en båd til 7.000 kroner og stå med 1.000 kroner og begge to på kontanthjælp. Det er ikke skide smart og sådan noget, men på den anden side, så får man oplevet at have en båd. Så det at have en båd, det er også at have et sted, man kan være. For eksempel sådan en som mig, der har en lav indkomst, siger, jeg ejer ikke noget bil, jeg ejer ikke min bolig. Så og den båd har man mulighed for at eje, der er man simpelthen blevet bådere. Man kan eje sin egen båd. Jeg skal lige finde det her både sejlbåd. Så der er mulige forskellige til salg. Pris, så putter jeg MidiD verificeret bedre, og jeg har kun bruger, der er MidiD verificeret begrebet, hvis man skal til at lave nogle økonomiske aftaler. Så er det altså meget godt, at folk har bekræftet deres, nej, hvis man skal til at ringe på den båd, der ligger på Fyn og Jylland, og skal til at overføre penge i depositum og alt muligt lave sådan nogle aftaler.
Vi har en båd til 2.000 til salg og sådan noget, så siger jeg, at der kommer nogle købere i weekenden, og så bor du altså her i København, og så ligger båden af helvedes til op i Isefjord, op i Aalborg eller sådan noget, eller flere hundrede kilometer væk. Så kan man så være hurtig, som om siger, oh, jamen, så overfører vi lige MobilePay lige 5.000 for at holde på båden og sådan noget, men før man gør det, så er det så god idé, at sælgeren han er midt i det. Og man har hans navn og adresse og sådan noget. Så man er ikke så godt at gøre sådan noget, fordi der er uærlige mennesker alle steder. Det er også bedre at få beset båden, fordi folk er ikke altid ærlige og standen for deres brugte både. Så men man skal så lige huske, altså man køber noget både billigt, som er 50 år gammel og sådan. Så der er en masse fejl og mangler og sådan. Så man får altså også, hvad man sådan betaler efter. Man kan ikke regne med at få 10.000 kroner eller en perfekt båd. Men man kan få helt vildt meget båd for at få 1.000 kroner. Fordi folk er trætte af deres båd, de vil bare af med lortet. De vil af med det og bare have bare sådan et, for ikke at være totalt til krig, de vil bare have sådan et symbolsbeløb. 5, 10, 12, 14.000 eller andet symbolsbeløb. Så ikke er de helt til krigen, at de skal nærmest forære deres båd gratis væk. Der er også folk, der dumper deres båd. Folk, som ikke har råd til at betale. Det koster som sagt, koster penge en båd. Der er også folk, der bare sejler deres båd ud og ligger på anker et eller andet sted og fjerner alle papir, hvor der står noget med adresser og sådan noget. Det gør de også ud, og man kan godt bo sådan båd, fordi boliger er over hele verden og Europa, der boliger er super dyre. Nå, så nu forestiller man mig sådan en ung mand nede i Grækenland. Hvis man er sådan en ung mand nede i Italien og Grækenland, så kan man også godt bo sådan båd. Godt, man vil lige skrue her åben med en sådan der flight radar, jeg bruger kortet. Jeg bruger et landkort, men som sagt, der er ikke rigtig nogen steder. Der er ikke nogen steder her ved København, du kan lægge for anker gratis. Vi har ikke sådan en masse små vige og bugter sådan her ved København. Så lad os gå strøm og rød allerede nu. Så hvis man er en ung mand, der er mellem 20 og 30 år, og man har sådan en god kammerat, hvis man ikke lige bor her, det aller dyreste sted at have en båd, det her ved København. Så jeg vil, den her lampe irriterer mig lidt. Jeg ligger helt dårligt. Og kameraet er ved at lukke tør for strøm. Jeg ligger dårligt, fordi jeg er 120 kilo. Jeg har også glemt at putte en video offentlig. Så jeg skal lige bruge det lidt, så kan jeg bruge det nu. Det er en ny videoserie om både det her. Man kan også bare købe en båd. Man kan også bare købe en båd, som man altså ikke planlægger at have resten af livet. Man kan bare købe en båd, man har her. Sommer til efterår. Og så må man så prøve at enten sælge den til vinter eller beholde den og sådan noget. Så det er besværligt at have en båd alene, det er bedre at være 2-3 stykker, eller sådan noget, altså en lille gruppe, hvor nogen har kørekort. En har ikke kørekort, men der har så nogle af dem. En har bil, og en har bil, så man hjælper sådan hinanden. Og det er nemmere at være 2-3 stykker, så en lille gruppe. Og have en båd, fordi så en af dem har måske et kørekort. Fordi så er der en af de der, to-tre mennesker, og nogle af dem har penge, så må man så hjælpe hinanden, hvem der har penge, og så man en må lægge ud, og
man splicer sådan til benzin og splicer sådan lidt.